Hey, it's Joe and Sam. Og vi skal spille Build Battle. På Hypixel. Ja. IP'en kommer til at komme op på skærmen nu, hvis I ikke ved, hvad IP'en er. Ja. Og vi har tænkt os at prøve at spille et Build Battle, fordi det er rigtig sjovt. Ja. Vi spiller selvfølgelig team. Ja. Så. Hvad for en skal vi join? Nej, men du behøver ikke, vi er... Ja, du er partyleder, så det er lige... Build Battle Team. Godt. Okay. Okay, lige klar. Nå, hvad kommer det? Hvad bliver det? Jeg er virkelig dårlig til at bygge. Så det kommer ikke til at blive særlig pænt, hvis jeg bygger noget. Hvad skal vi bygge? Skal vi bygge? Et klaver. Og Piano. okay. Hvad skal vi bruge? Clay block? Så, okay, vi skal i hvert fald først lave. Jeg tænker... Skal vi ikke bare lave sådan en lille keyboard, der sidder nede i jorden? Nej, Samo. Det var godt, vi gør sådan der. Nej, jeg skal lige tænke på... Jeg ved det. Samo, må jeg lige... Vi laver et flot et, vi vinder jo ikke med sådan et der. Okay. Nej, forkert blok. Forestil dig, det er sådan en gammeldags piano, eller sådan et klaver. Et fly? Ja, sådan et, der er sådan en låge, der går op på. Ja, okay, det er et fly. Jeg troede altid, det hed et fly, men ja. Nå, okay. Jeg skal lige forestille mig nogle gode ben. Jeg begynder bare at bygge selve klaveret heroppe. Prøv at vente, Sammer. Jeg ved det, jeg bygger sådan nogle noder, der springer rundt op i luften imens. Okay? Jeg bare gør det. Nej, Sammo. Rolig, det er bare for at komme derop. Vi har... Jeg synes, vi vinder. Det tror jeg ikke, vi gør. Nej. Jeg hader Big Fins. Lige så er der noder. Okay, prøv lige vent. Okay, det er fint nok noder. Hvad skal vi lave et eller andet? Nå, er der ikke sådan nogle partikler, som der er noder eller sådan noget? Jo, jeg kan lige... Nej, det ved jeg faktisk. Jeg kan lige tjekke. Particles. Prøv lige vent, jeg skal nok finde dem. Nej, du kan kun... hvis du trykker på en for testen, så kan du ikke slette den igen. Jeg ved det. Jeg skal bare lige... Der er en, der hedder Node. Skal jeg spawne den? Skal vi ikke lige først bygge det, før vi spawner den? Jo, fint. Kan man kun spawne en eller sådan noget? Ja, det kan jeg ikke lige huske. Det er noget, man kun kan spawne 2 eller 3. Okay, så gør jeg det ikke op ved noderne. Hvad er der ellers på piano? Bare sådan piano. Hvad skal vi have? Den gang jeg bygge fødderne på den. Fødderne. Ja. Okay. Nu skal vi i hvert fald have... Okay. Men jeg kan ikke bruge den her. Den her. Og så de bygger... Okay, lad os se her. Hvad skal vi ellers? Altså, når du bare bygger klaveret sådan der, så skal jeg måske bygge. Jeg bygger mig en masse noder så. Så lige er strygebræt. Ja. Okay, og du bygger, ja, og så med noder. Ja. Og så bygger jeg bare sådan en... jeg bygger bare lige noget herovre. Ja. Ja. Undskyld, hvis vi er lidt stille, men det er episk, det her. Så... Okay. Jeg bygger bare en lille kat herovre. Den skal være på siden af klaveret. Det er en lille kat, der er på siden af klaveret. Nej, der kom 3 minutter tilbage, fordi jeg vil nødt til at skynde mig. Du styrer bare klaveret, og jeg laver den her kat.
Hey, det ligner sådan en skildpaddekat nu. Det er en orange kat. Den hedder Garfield. Den er meget tyk. Den har en hele. Så. Helt rigtigt, ja. Okay. Det er katten, Joachim. Vi har en kat nu. Godt. Så laver jeg lige et skilt, hvor der står, at det er en kat. Samuel, se det her klaver. Jeg bygger en mand op til det. Jeg bygger en mand, der står op. Seriøst? Mm. Nå. Det her klaver er mega godt. Okay. Nej, benene de er dårlige. Bare et eller andet ben. Krop. Så må du godt bygge den der ting, der går op på klaveret. Hvad for en ting, der går op? Den der ting, der flyver. Låd. Låget. Shit, Joachim. Du giver mig bare den sværeste opgave nogensinde. Bare byg det. Du har bare bygget der. Jeg tror ikke engang, det er sådan her, et klaver noget sidder. At nogle gange så sletter man lige sådan der. Sådan der. Så er det klaver. Der skal der også slettet en her. Ja, sådan. Godt. Hvordan skal vi lave lågen, Joachim? Ikke spørg mig. Jeg laver en mega dårlig låge. Nej, det bliver en rigtig god låge. Sådan der, mand. Så kan jeg låne ligesom sådan her. Hans arme er meget gode. Ja, kom så, Joachim. Vi skal skynde os med det her. Okay. Joachim, jeg tror ikke, jeg bliver færdig med den her låge. Okay. Nå. Kom så herovre. Kom nu. Sådan. Vi skal jo også have partikler på. Nej, du sætter partikler. What? Nå, du sætter partiklerne på. Artiklen, så den der hedder noder. Ja, notes. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke? Den. Kom nu, den skal begå det. Kom nu. Så, jeg må lige komme ned. Okay. Nej, pis. Venner, Okay, kom nu. Nu skal jeg bare lige sætte der, og der, og der, og der. Og så skal vi bare lige have den her lille pind, der sidder her. Altid sådan en lille ting her, der sidder sådan her. Nej, hvad er det filen? Ja! What, vi bro, man. Shit, prøv at se der, kan være. Og så sådan en kat derovre. vi skal bare med at superpoop på alle, okay? Shit, ja, det... Hvad er det her? Det er superpoop. Det er, hvad er det her overhovedet? Det her, det er jo lort, men det er super lort. Hvad er det her? Det er Hvornår der kommer diamanter på et klaver? Ja, men det er super cool. Hvornår? Man tænker ikke engang på det her, det er klaver. Man tænker bare, det er sådan en åndssvagt trappe. Jeg tænker, det er en ovn. Hvad er det her? Det ligner ikke klaver. Nej. Altså, det må jeg lige give dem. Hvorfor er der sådan en kæmpe høj statue heroppe? Det undrer mig også over. Hvad er det her? Hvad er det her? Okay, den her. Den er bare dårlig. Den Det er de alle. Det er kun også der er godt. er bare... What? Den er dårlig, den her. Den her. Den er virkelig dårlig. Det er nok den dårligste af dem alle sammen. Ja. Tror jeg. Altså sådan, virkelig. Den her stol her. Shit, man kan ikke engang se noderne. Hvorfor sidder noderne sådan nede under? Se den lige, prøv lige at se den. Hvorfor er der sådan nogle katte lige i baggrunden? Det undrer mig også over. Okay. Er det her sådan termometer? Eller? Jeg tror det er, hvis man skriver super poop, så tror jeg den siger sådan en miau-lyd. Prøv lige at Ja. den siger bare miau, hvis man... Okay. Hvad? Men hvor... der kommer... Den er flot. Shit. No, den skal bare være legendary. Legendary. Den er flot. Den er jo sindssyg. Super poop. Hvorfor er der sådan noget gult på den? Sådan noget rødt og... Jamen det tror jeg knapper. Men det er rigtig grimt af den. Hvordan kan du overhovedet se det var knapper? Nå. Hvad er det her? Hvad er det her? Sådan, hvad er det her faktisk? Nå, det er et klaver. Okay, den her den er super på. Men jeg tror alligevel, den vinder. Hvad for en gætter du på, der vinder? Vores. Ja, selvfølgelig. Blood og what? Nå, det ved jeg stå herovre. Jeg synes, det er lidt for lamt og tamt. Der er ikke rigtig det er det noget. bedste, det her klaver. Det skal være legendary. Ja, lidt. Nej. Hvad er det her? Det var det grimmeste. Det var det grimmeste. Vi var på 6. pladsen.
Hvad? Ej, vi skal have en runde mere, skal vi. Det skal vi. Vi vender tilbage igen, når vi har gang med en runde. Tilbage igen. Nej, det er sådan der. Wow, hvad skal vi bygge? Skal vi bygge? Sports. Vi skal have en græsplæne. Okay, tag en græsplæne. Hvad skal vi? Nej, Joachim. Jeg ved det. Vi skal lave en sport. Nej, ved du hvad? Jeg ved det, vi laver griseridning. Ja. Det er en sport. Godt, Joachim. Ja. Vi skal bygge sådan en, der... Vi skal bygge sådan en bane, okay? Ja, bygge sådan en bane. Jeg bygger den her gris her, der kommer løbende her. Nej, vi kan bare sætte gris. Nej, ikke på den måde. Vi skal jo bygge en grisfil, mand. Okay, så skal vi have et kæmpe hegn. Det skal være sådan en medium gris, okay? Ja, medium gris. Vi gør sådan en her. Nej, vi laver sådan en kæmpe gris. Vi kalder den for gigantgrisen. Så det er det dumme sted, du bygger den. Nej, det er dumt sted, du bygger den. Okay. Okay. Kom se her. Det der er en flot griseben. Okay, jeg indrømmer, at den bliver nok lidt stor. Så bare lav et lille hoved. Ja, Bare lad mig ikke lave øjnene for den mennesker, jeg laver. Okay. Hvor langt spiger grisemen her? Vi skal lave en flyvende fiskestang med en gulerod for en... Grisens lange ben kan... Okay. Jeg ved, hvad vi skal lave. Hvad er det her? Hvorfor er der hegn her? Så kan grisen ikke komme forbi. Nå, det er dens forben, eller hvad? Jamen, nej, det skal også være nogle ben. Det skal være nogle ben. Der, baby. Okay. Nå, Joachim, jeg tager mig af grisen. Nej. Jo, du kan lave en lille kat. Nej, du kan lave sådan en masse små babygris, der grænder rundt nede med dine fødder. Der skal sidde en mand ovenpå den, der skal ride rundt på den. Ja, men han skal have sådan en gulerodstang. Ja. Ja, sådan en. Må jeg bygge manden? Ja, du bygger manden. Men byg ham lidt pænt den her gang. Altså, han skal jo ikke blive ked af det, fordi han ikke er så pæn som en gris. Okay. Hvis han ikke bliver pæn, så laver jeg sådan nogle tårer, der kommer ud af hans øjne. Skal han have pølse ud af pølse? Så skal han have lidt... En gris. Det skal være masser af formål. Ja, og hovedet, jeg laver hovedet på grisen, det skal være lille, fordi det slået sig. Okay, så. Fordi den har slået sig, så bliver den hoved lille. Jamen, det dunker hovedet i den hegnet. Er det den der vej, vi laver grisen? Ja. Det er ikke den der vej, vi laver grisen. Fordi den er længst på den her side. Det er den her vej, vi laver grisen. Ellers så prøver jeg over, shit, jeg Hvad? utroligt. Grisen vender den her vej. Jeg skal have den meget mindre. Ja, sådan. Nej, så tror jeg det Jeg skal have en mega lang hals. Sådan. Ja, sådan. Det der er pænt ud, jeg ved det ikke helt. Joachim, du står for manden og gulerodstangen. Okay, hegnet, det skal bare slettes. Det der er pænt ud. Nej, det gør det ikke. Ved du hvad, vi gør bare så? Nej, det gør det ikke. Jo, vi gør. Nej, jo. Jeg ved ikke, hvordan det her det hænger sammen med... Det skal hænge sammen med lige meget. Ja, den sport, Joachim. Selvfølgelig er den sport. Ja. Det er gris. Okay, det er griseryg, tror jeg. Det er der noget, der hedder. Det er der. Det er der. Hvordan skal man bygge en grisryg? Sådan er griseryggen. Wow, det er en griseryg. Så skal den have en mund. Det skal være rigtig dejligt. Vi har lavet sadel på den også. Wow. Ej, okay, det er en sadel, det bliver for svært. Så for dig, men jeg har bare ikke sådan lige lyst til at lave en sadel lige nu, så altså, jeg kunne sagtens, hvis det var, men ja. Okay, jeg har lavet den her, woohoo! Og så mangler jeg bare gøre den her. Nej. Yes. Kom så lidt. Risen. Bendings. Kom. Nå, grisen. Joachim. Gris er færdig. Den ligner mere får, der er pink. Hvorfor har den sådan nogle der øjne, der er lille af? Det finder den rigtig godt kan lide. Og så skal den have sådan... heroppe skal den have sådan nogle her på. Ja. Så skal den sidde og tænke ud rundt. Sådan her. Ja. Hvad skal vi så gøre? Og så skal vi... ja, vi skal huske at lave væddeløbsbanen. Det gør du. Jeg laver lige en målstreg, og vi skal lige slå det hegn.
Let det hegn, let det hegn. Joachim, du skal huske at sætte mega mange små babygris dernede, okay? Vi er for travlt nu, Joachim. Vi er for rigtig travlt. Skal jeg nok lige klatte bussemanden i næsen. Og det skal være en slime, der er i næsen. Ja. Slime-hoved. Slime hoved, så den bussemand er faktisk leve. Kom så. Sådan. Tror jeg. Men hvad? Nej, okay, det er godt se. Og så... man, nu skal jeg tjekke det her. Okay, målstregen bliver sort og hvid. Okay, prøv lige vent. Det er det målstregen. Ja, yeah. Og så skal der bare lige være sådan, du ved, sådan noget. Jeg løber egentlig ikke tit sådan noget lidt rødt-agtigt. Jeg løber på, er det ikke det? Jeg ved ikke. Jeg bare høre. Løbbanen er rød. Løber den så lort også med. Den lort er klam. Altså det kunne også være... Ej, det er en dårlig sport, okay. Ej, det er bare fordi den skal lige... Okay, du skal hjælpe mig med at bygge det her. Okay. Hvad er det der? Joachim, det kan man ikke engang på samme tid. Okay, det kan man faktisk godt. Ja. Gør vi sådan. Skal jeg have nogle partikler på? Ja. Nej, sæt en masse små grise. Hurtigt. Grise. Så skal jeg regne på vores plot. Okay, regn skal bare være super pupil, så vinder vi ikke. Okay. Hvad? Nå jo, det skulle være sport. Er den der bold ikke lidt stor? Bare lige sådan. Jeg synes, den der bold er lidt stor. Hvad er det for en... Jeg tror, du skulle forestille hesteudløb. Så det er det i hovedet her. Svømning. Det er for et hoved. Hvad er det Vores er det bedste. Hvad er det her? Seriøst, hvad er det? Jeg kan Det er faktisk... skak, det er skak. Nå, er det en sport? Det her bare... Det er basketball. Nå, og så ligger der sådan en lort her. Hey, og der er en større lort her. Det er fodbold. Den her tror jeg faktisk vinder. Nej, det gør vores. Okay, udover vores, så vinder den her. Ja, man, shit. Den der er flot. What, man? Hvad er det her? Hvad er det her? Altså sådan nogle... Ja, okay. Det er en skæv bane. Jeg synes, den der fodboldbane er lidt skæv. Nej, det er meningen, Sammo. Undskyld, dreng. Jeg siger det bare. Hvad? Hvornår blev det her til en sport? Hvad står der på skiltene? 2 meter. 4 meter. Hvad er det her? Okay, hvad er det her? Det her, det er en cykel. Nå, Den her, den skal vinde. Den skal legendary. hvad er det? Hvorfor bygger alle en fodboldbane? Den her fodboldbane gør stykker. Joachim, jeg scorer! Ja, man. Nej. Hvordan fandt den her? Vi kommer på 11. pladsen. Nej. YouTube, det var den her video. Vi ses næste gang. Hej.